Velkommen til det her specielle juleafsnit af Stormester, som er en Brønderslev edition, hvor vi skal finde ud af, hvem af børnene, der er det bedste til at løse svære opgaver. Og de konkurrerende deltagere er Rasmus Gade, Mikkel Gade, Oliver Sundner, Daniel Gade og Alberte Gade. Vi er i en situation, hvor vi ikke har budget til at have en mark med i det her. Så det, jeg har begge roller. Så plejer de hyggesnak. Oliver, hvad ønsker du dig i julegave? Mange ting. Jeg har nogle glas på. Dejligt. Nå, jeg har bedt en af gæsterne om at tage en præmie med, som vi spiller om i dag. Og den heldige, der har fået lov til det, er Daniel Gade. Ja. Jeg er sammen på at skrive noget med. Fordi det er jul. Så. Ja. Det er jo jul, og der er travlt, og der er mange ting, der skal ordnes. Så her handler det jo om at holde mange bolde i luften på en gang, hvilket også bringer os ind til vores første opgave. Det er en god overgang. Så jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Halløj. Hej, børn. Hej, Rasmus. Goddag. Ja. Hvad var det? Goddag. Højsport. Ja, lige dig. Det er jo ikke lige min spidskompetence. Nej. Fed hue. Jo, tak. Fint år. Op der. Ja. Få en af disse bolde til at hoppe ned i denne skraldespand. Få bolden til at hoppe flere gange, før den lander i skraldespanden. Efter afsendelsen af bolden må du ikke røre eller slå til den. Flest hop med mellem afsendelserne og skraldespanden vinder. Du skal bruge bolden. Du rører først. Du har 10 minutter til. Sådan starter nu. Okay. Nu skal jeg tænke mig om her, tror jeg. Hvad der hopper bedst. Det kunne være en idé, ja. Ja. Så skal vi bruge. Yes. Så den første opgave her er jo ikke så kompliceret. Det giver jo lidt sig selv med at få bolden til at hoppe så mange gange som muligt, inden den ryger ned i kurven. Så det er måske ikke at gennemskue opgaven, der bliver noget problem. Måske mere de boldmæssige færdigheder. Alberte. Lad os så se, hvor godt du klarer det, Alberte. Nej. Og så kan vi da lige smide Rasmus med i pakken. What a surprise. Pakken som i jul. Okay. Rører du ikke håndbolden? Ej. Hvad siger varekameraet? Ja, lige dig. Det er jo ikke lige min spidskompetence. Det kan jo ikke hoppe, det her. Skal den... Må det flytte på i skraldespanden? Og det er bare... Det er skraldespanden, ja. Yes. Ja. Det var lige, hvad det var. Yes. Ja. Ja.
står der i opgaven? Der er ikke noget, man kan kigge på det. Okay, styr. Okay, vi prøver at starte med bare at se et hop. Så er det mindst en registreret spore. Det kan være, at jeg bare skal satse på, at Rasmus er dårligere end mig. Så er vi på en igen, Jeg Rasmus. lavede ingenting. Ja, det er ingenting. Okay. Så er vi i gang. Så er vi i gang. Så er der den store. Yes, man. Okay, jeg skal prøve at lave det bedste. Ja. Yes. Det var to. Hvorfor tog du? Så kan jeg godt se, at det måske bliver lidt en udfordring. Specielt når du laver det samme kast gang på gang. Jeg kan... Det er bare det samme. Kan du holde den? Og så fange min bold. Ja. Der er du mål. Hvis jeg bare rammer den ned, og så skal den lige hoppe 3 gange, eller det næste. Ja. Og så skal du lige skubbe under. Ja. Nu ser vi, hvad stormester siger til det. 2, 3. Der står ikke noget, du gør. Er du tilfreds med valg af bold? Det... Jeg tænker, at det kunne have været bedre, men det kunne også have været værre. Hvis man tager den grønne. Den er godt eller dumt, tror jeg. Det var den ikke, det kom. Det var nok sådan lidt. Det er fair nok. Jeg kan også se en, det bliver måske meget lidt i sidste ende. Så prøver vi 4 gange nu. Ja! Sådan er det. Ej! Kom, det skulle godt. Er det godt, Rasmus? Det kunne gå bedre. Ligesom med valg af bold. Yes. Yes. Jeg kan også se, at jeg gik måske lidt for drastisk til det. Ah, det gik stærkt. Meget stærkt. Så måske jeg bruger mere tid på at overveje valg af bold. Ja, men nu er vi her. Hvis jeg holder op. Nej, jeg holder den ned. Det bliver sådan dårligt nu. Det var tæt på at være 3, var Rasmus. Ja, det er det. Det havde set rimelig godt ud. Tror jeg. Ja. Hvad skal du? 1, 2, 3, 4, 5. Ah! Hvad er det 4? Ja. Det synes jeg sgu også er rimelig godt. Det er godt, at du har haft en tennisbold der. Måske er det fordi, du ikke siger Kobe, før du skyder.
tror, det bliver så Kobe for dig. Det går der. Kobe. Det er for sødt der. Det er for sødt der. Ja, det kan godt være, jeg skal prøve en anden teknik igen, hvor den ligger ned. Hvordan går det, Alberte? Ja? Ja. Ja. Lad os sige ja. 2,5 minutter igen. En, to, tre. Jeg sveder. Tror du, det bliver bedre end der nu? Nej, Skal vi kalde den? Ja. fedt. Så stopper jeg tiden. Tak for den gang. Det var nederen. Selv tak. Og det var tid. Hvad siger vi, Rasmus? Tilfreds? Nej, ikke rigtigt. Det føler jeg ikke rigtigt, man kan sige, at det slog mig lige undervejs, at en fodbold for eksempel havde måske hoppet lidt mere, eller en basketball havde hoppet lidt mere. Men tak for dit bud, Rasmus. Det er så lidt. Det behøver jeg ikke rydde op efter dig. Hej hej. Nej, Nå, hvordan synes du selv, det gik, Rasmus? det kunne nok have gået bedre. Ja, det var ikke det bedste. Nej, det var det nok ikke. Og hvis man ser på din makker, der kører samtidig, så får du svinet Rasmus en del til undervejs, uden at vide, hvad Rasmus er laver. Men det endte jo med at være ret god bud, synes jeg. Ja, du ramte rimelig godt på dit bud. Rimelig spot on alligevel. Det værste ved det er jo så nok, at I begge to ender med at ramme 4 hop inden. så selvom du føler dig meget overlegen, så ja. Så var det ikke så skidt endda. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal finde ud af, hvordan det gik med de sidste 3 drenge, for at finde ud af, hvordan pointene skal fordele sig for den første runde her. Skal bruge. Jeg skal bruge den først fra. Godt. Gør sådan her. Du kommer til at røre håndbolden. Gør jeg det? Nej, det er skøjet. Der er ikke noget... Okay. Så man har ikke engang noget valg? Du havde et valg, men du rørte ved håndbolden først. Gør I det, da jeg kom ind, eller hvad? Dengang du tog bredet op. Nå. Ja. Nice nok. Okay. Nu skal jeg tænke mig om her, tror jeg. Hvad der hopper bedst. Det kunne være en idé, ja. Ja. Okay, jeg tager tennisbolden. Og den skal hoppe flest gange, inden den rammer i. Ja. Okay, stærkt. Jeg må så lige, hvad jeg vil. Ja. Okay. Jeg satte den på sådan et langt kast her. Okay, så prøver jeg bare at tænke. Ja. Og jeg har sådan 10 minutter, ikke også? Du har 10 minutter til bare, og så er det bare det. Jeg må godt flytte den her ned, ikke også? Så skal vi se. Vi gør noget smart.
Så er vi i hvert fald på 2. Det er ikke sådan vildt godt. Skal jeg godt ikke selv hente den? Kan du ikke tage kurven? Og så lægge den der sådan. Og så bare gå ind og tage den og smide den lige. Du må ikke røre ved bolden. Var det ikke bare mig, der ikke måtte røre ved bolden? Hvad står vi opgave? Jeg ved ikke, den ligger der. Jeg tror vi bare... Så gør vi sådan her. Ris. Ja. Nu sker det. Den ramte ikke. Hvis jeg også kaster den til dig, så sparker du den, og så... Eller Ja. det... Jeg er ikke sikker på min spark, og så tror jeg, der går mere end 10 minutter. Den er helvede til. Ja, det kunne jeg godt. Apropos fyr den af helvede til. Sæt skidt, det her godt. Det kan godt være, at jeg valgte en bekendt bånd der, tror jeg. Hvad ville du ellers have valgt? Måske en basketball have været bedre. Ja. Det er ikke sikkert, det har været bedre alligevel. Ja, okay. Nu kunne jeg ikke røre ved bolden eller slå til den. Det var mig. Så jeg kan jo bare lade den hoppe. Sådan her. Og så kan du bare lægge den i. Så det prøver vi i hvert fald lige på, så er det i hvert fald et forsøg. Så må vi se, hvad stormesteren han siger til det. Den er sgu spændende. Men det kan godt være god tid. Ja, det var 8 hop, var det ikke det? Den tager vi lige i redigeringsrummet, tror jeg. Skal jeg bare... Nej, det er virkelig uheldigt. Ja, Frederik. Det var godt, du ikke ramte kameraet. Nå, det der, nå, siger, det der helt glemt, det var. Jeg tror måske bare, at vi skal sætte på for 9. Det kan du forestille mig. Det er jo lidt det opgave med ude på, kan man sige. men Det var en. det var en. Stærkt. Hvordan synes du, det går med det? Jeg synes ikke, det går sådan super godt. Nej. Okay. Det er ikke helt, hvad jeg havde forventet her. Så jeg håber, det gik bedre. Du har bare et forsøg, du vil. Hej det. Ja, du har ikke et forsøg. Slå lidt til bolden, gør det? Nej. Du slår den med et stykke papir. Så du er stadig på 0. Så det var bare... Jeg tror faktisk ikke, at det bliver meget bedre end det her. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal få det til at hoppe bedre. Det var faktisk okay godt. Hvis vi kan gøre det igen.
Nej. Hvad synes du om taktikken? Jeg føler, at taktikken er der, men boldvalget er forkert, tror jeg. Okay. Ja. Vi savner 4-punktbold. Ja, det gør jeg godt nok. Ja. Tre minutter tilbage. Nej. Ja. Ej, det er skidt. Okay. Jeg tror, jeg skal gøre bordet længere på en måde. Ja. Ja. Ja, ja. Okay. Det er sjovt. Jeg har et mål om 10, kan jeg mærke. Det kan være meget optimistisk. Ja, jeg skulle lige til at sige, at det var da et frisk bud. Og så er nogen knøs. Så igen. Så. Igen. Det var lige hørt satans. Men kan du ikke bare banke den ned i jorden? Skal jeg banke den nu? Ja, bare sådan de næste 4 minutter. Det er jo lov, er det ikke det? Så jeg skal bare stå Det tror jeg. og drible med den? Ja. Så nu har jeg jo afsendt den til dig, kan man godt sige. Og nu hopper den bare. Ja, men det starter ikke som en nyt kast hver gang. Hvad? Det starter ikke som en nyt kast hver gang, jeg slår den ned i jorden. Nej, det tænker jeg ikke. Ikke sådan, fordi det var bare mig, der ikke må. Det var bare hoppe mellem afsendelsen. Ellers så har jeg også nogle andre gode bud, synes jeg. Så det går ikke lang tid at bruge 4 minutter på. Specielt hvis det ikke ender med at tælle. Men det ved vi jo ikke noget om. Nej, det må stormesteren jo bedømme. Ja, jeg tror, at bare du kan flytte den herover ind. Jeg skal flytte derovre. Ja, jeg må da ikke røre den her. Kan du ikke bare lægge den helt? Jo. Det tror jeg, det er det så. Ja. Finder du ud af noget nyt? Jeg flytter spanden. Ja. Nu er 30 sekunder. Ja, stadig kan 3. Og der gik tiden. Jeg tror, du plejede at sige, at du var ret skrab til det der beerpong. Ja. Altså ikke alligevel. Jeg tror i princippet gerne bare, du må fortsætte, hvis du tror, du kan få flere. Det kan jeg da. Ja. Et eller andet der. Jeg misser fuldstændig. Det virker som mange. Jeg tror, det er den. Okay. Det bliver den. Jeg stopper tiden. Yes. Hej hej.
Hvad siger du, Mikkel? Egen præstation? Det kunne jo gå meget bedre, føler jeg. Ja. Okay. Men det var et frisk bud. Det var det. Ja. Du er noteret for 3. Ja, tak. Ja. Det var dejligt at se dig med. Er I tilfredse med jeres præstation, drenge? Jo. Ja. Nej. Det ender jo faktisk med, dagen du laver en del bud, hvor der er lidt tvivl om mange af dem, hvorvidt de tæller. Det tror jeg ikke, nej. De er vist rimelige. Jeg ender med at sige, at den, hvor jeg står med og bouncer den i ikke for lang tid, Den tæller. den tæller ikke. Nej. Så du får jo, de bedste bud kommer faktisk, da du kaster den op på taget. Frem for alt det andet, du brugte 6-7 minutter på. Så det er 2 kaster op på taget. Ja. Hvad er det bedste? Der kommer du på 7. Okay. Det var overraskende godt, men det er stadig vildt den første del, eller den ikke tæller. Ja, Mind blow. og selvom man ikke skulle tro, det var muligt, så ender Mikkel faktisk med at være dårligere end både Alberte og Rasmus. Nej! 3 point! Og så har vi en klar vinder af den her runde med Oliver, der kommer på 14 hop. Så det betyder også, at der er en fordeling af point i det første afsnit her af første og sidste afsnit. Jeg har sagt første opgave. 1 point til Mikkel på sidste pladsen. Eller det er publikum, der er klar. Der er ikke noget publikum, så vi klarer det bare selv. Og så bliver det til en del tredjeplads til Alberte og Rasmus, så de får 3 point hver. Daniel får 4 point, og sidst men ikke mindst får Oliver 5 point. Det var en dejlig første runde med nogle svingende præstationer fra holdet. Specielt Mikkel. Nej, det var ikke så svingende, det var faktisk bare ringe. Det var fandme skidt. Ja, tror du får indhentet de andre i løbet af den næste opgave? Ja, det tror jeg. Men det ved jeg. Med solbriller på så synes jeg da næsten bare, at vi skal komme i gang med den næste opgave, så finde ud af, om du kan få indhentet nogle point. Her skal vi finde ud af, hvor godt I egentlig kender hinanden. Det synes jeg egentlig bare, vi skal komme i gang med. Hej. Hej igen. Hej. Halløjsa. Spændende. Spændende. Skal jeg bare give mig løs? Ja. Du giver dig bare løs, som man siger. Det gør jeg da så. Yes. Forudsig, hvad Alberte Oliver. Hvad Mikkel og Rasmus ville gøre med et af objekterne på bordet. Hvis du gætter rigtigt, får du 5 point. Gør selv noget med et af objekterne på bordet. Du får 5 point, hvis Rasmus forudser. Daniel forudsiger. Bertel forudser, Mikkel forudser. Oliver forudser, hvad du gør med et af objekterne. Så opgaven her handler om at gøre noget forudsigeligt, samtidig med at du gætter, hvad de andre gør af forudsigelige ting. Og det vil så sige, at der samtidig også er 2 gange 5 point på spil. Hvis du gør noget, der bliver gættet, som er forudsigeligt, får du 5 point, og du får 5 point, hvis du gætter, hvad den anden person. Okay. Ja, så lad os bare komme i gang, og jeg synes, vi skal starte med
Rasmus? Ja. Oliver? Daniel? Ja. Lad os komme i gang og se, om vi kan gætte. Gør og gør. Ja. Hvad kunne hun finde på? Af en eller anden grund kunne jeg godt forestille mig, at hun... Skal jeg vise det, eller skal jeg bare sige det? Du siger det bare. At så ville hun putte nissehuen over nissemanden. Yes. Yes. Nu skal og Rasmus skal kunne gætte, hvad jeg gør. Det er jo også ret essentielt. Noget med et objekt. Kom. Så. Hej igen. Hej igen. Så laver vi et lille overskæg til julemanden. Så han bliver ekstra fin til jul. Så det du gjorde var at give overskæg på julemanden. Yes. Okay. Ja. Det har været oplagt, hvis Mikkel har spist den her. Ja. Så det tror jeg ikke, han har gjort. Ja. Jeg tror simpelthen, han har taget. Og så har han gjort sådan her. Ryste. Der var han. Det er 100 på. Han har rystet den. Hvad jeg selv gør? Jeg ryster den også. Okay, så Rasmus tror jeg bare, hvis jeg fælder den her, og så slår den her, og så grine fjollet. Og så skal jeg jo gøre et eller andet spændende. Jeg tænker, at man kan sætte den, og så sætte den foran. Så kan den læne sig op den. Super. Det var det. Tak for det. Ja, det var altså. Ja, nu ja. Derfor Nå, det var så en blandet start, var. Oliver og Mikkel, vi får 5 point hver, fordi at Oliver gætter, hvad Mikkel han vil gøre. Og i den modsatte ende, så ender Rasmus med 0 point, fordi du gætter forkert på, hvad Alberte vil gøre. Og Daniel ikke gætter, hvad du gør. Så ud af de potentielle 10 point, så får du 0 i det. Hvilket jo så samtidig også betyder, at Daniel, du er på 0 point i den ene her. Men du har jo stadig mulighed for at hente 5 point mere. Efter det næste klip her. Ja, så det synes jeg næsten bare, vi skal finde ud af. Jeg føler godt, at han er mest kreativ type. Nej. Okay. Jeg føler lidt, at vi er ude i et eller andet, som man sådan vil gøre med objekterne. Jeg kunne godt bare finde på at tage en hue på, for eksempel. Bare fordi det er nemt. Men han kunne også spise chokolade. Jeg tror ikke, han har gjort noget med den her. Den udelukker jeg. Jeg tror, han har været i gang med den her. Jeg tror, Oliver han spiser chokoladen. Jeg tror, han spiser noget af den, og så smadrer han resten. Du skal jo selv finde på noget. Ja.
tror Daniel, han ryster den her. Det er mit bud. Okay. Yes. Ikke green field? Nej. Okay. Dejligt. Er det det? Ja. Hvad synes du om billedet? Det er sgu meget godt lavet. Tak, Daniel. Der er pizza om 10 minutter. Dejligt. Nå, Albert og Oliver, I var tæt på rigtigt. Har du fundet tæt? Ja. Halv point. Ja. 2,5 point. I en bid fra at få 5 point hver. Men I får 0 point i stedet. Nej! Hvis du Oliver bare lige har taget en bid, så havde den været. Nej. Daniel og Mikkel til gengæld. Mikkel, du gætter jo faktisk rigtigt. Sikkert begge to 5 point. Så det betyder jo, Mikkel, du får 10 point for den her opgave. Og Daniel får 5 point. Så bare være den absolut dårligste i sidste runde, så hiver du 10 point hjem med den her. Ja, klasse. Så for lige at opsummere, så får Rasmus 0 point. Albert får 0 point. Daniel og Oliver får 5 point hver, og Mikkel får 10 point. Hvilket at Mikkel så går for at ligge på sidste pladsen til nu at ligge på første pladsen. Yes. Nå, Alberte og Rasmus, I deler jo sidste pladsen. Hvad tænker I om det? Jeg tænker, det er der, jeg bliver. Ja, det tager han altså ikke så godt. Det er måske lige fra en duel om sidste. Okay. Ja, så bliver det jo spændende at se, om vi kan få skrabet nogle point sammen her i tredje runde. Og indhente Lige nu er målet bare ikke at være sidst. Ja. Ja. Så Rasmus. Jeg vil gerne være sidste. Ja. Ingen kommentar. Men så synes jeg bare, vi skal se, om vi kommer væk fra den sidste plads, eller I bliver ved med at ligge dernede og hygge jer. Hej Frederik. Stiller bare på markeringerne. Så er jeg igen. Dejligt. I må gerne bare stille jer på markeringerne. Så må I gerne prøve at gætte på, hvad der så skal ske. Så tænker jeg, at vi skal tage den Det er godt, det der. Ja, der ligger han op. Ja. Skal jeg tage den? Ja, kom så. Gennemfør skænderi, hvor et bredt fremfører en pointe på højst 10 ord, som altid skal slutte på et nyt ord på 4 bogstaver. Vi skal kigge på hinanden under skænderiet. Den talende person skal vifte vredt med fingeren. Skænderiet slutter efter 10 sekunders stillhed, eller når en af jer ser væk. Det længste skænderi vinder. Skænderiet starter om 3 minutter. Det fatter jeg ikke. Nej, det skal... Okay, det bliver fandme svært. Får jeg lige se. Spændende. Det er med en rolleopgave. Hvad skal vi skændes om? Men jeg tror bare, at vi skal nok bare have en, hvis vi skal slå dem. Altså sådan... Det er rigtigt nok. Jeg kunne ikke forestille mig, at det var noget, de var gode til. Hvis vi kommer til at ligne en idiot på det kamera. Ja, det har jeg slet ikke tænkt over. Kører eller hvad? Skal jeg starte? Ja. Er vi klar? Ja. Så det bliver jo spændende det her. Jeg har jo prøvet at hjælpe jer lidt, Alberte og Rasmus, ved lige at give jer førstepladsen med. Ja. Ja. Så må vi se, om det bliver nogen hjælp. Vi glæder os, eller hvad? Nej, Nej. overhovedet ikke. Jeg synes Nej. presset blev lagt meget over på mig. Ved hele opgaven. Fordi du skulle starte. Jeg skulle læse opgaven op, jeg skulle finde på, hvad vi skulle diskutere om. Altså, uden at afsløre noget, jeg synes bare, vi skal lade klippet tale for sig selv. Ja. Nej. Skal vi bare køre, eller hvad?
Du starter. Skal jeg starte? Ja. Den dumme kat er ikke op på det bord længere. Fordi den bedre jeg. Det var med en 10 år. Nej! Mikkel! Ej, nu slutter jeg heller ikke på 4. Det er helt galt. Den dumme kat skal ikke op på bordet længere. Ja, der er med 10 år. Nå, Det var sgu en god omgang. ved du hvad? Så sætter vi på sofaen igen. Tak for forsøget. Tak for opgaven, Frederik. Godt gået, holdet. Jeg tænkte, det her ville blive ringe, men det gik så ringe. Mikkel, det var da imponerende, hva'? Er I glade for hjælpen? Det er det også. Nej. Synes jeg ikke, man kan sige. Ej, jeg troede desværre bare at ramme 4 bogstaver i det sidste, men det var bare at være under den sværdig. Ja. I ender jo med en tid på 12 sekunder. Men vi har ikke set de andre endnu. Nej. Nej. Det bliver jo en nem tid at slå. Ja. Er det på tid? Er det på tid? Ja, længden. Skal du vide? Nå, jeg troede, det var antalsskænderi. Nej, det er længere tid. Nå, så er det Spændende så. Ja. Så skal vi ikke næsten bare finde ud af, hvordan det gik? Jo. Er vi klar? Ja, og vi skulle holde øjekontakt her. Okay, så siger jeg, hold kæft, en lorteopgave. Den her dårlige opgave, den er lort. Skal jeg så stoppe med? Ja, du behøver ikke det. Det synes jeg er bare noget pis. Den her opgave er bare træls. Det er bare pis. Jeg tror, vi tabte Det der. var tid. Det gik sgu meget fint. Jamen, Hvad synes I om... Ja? Det var godt. det var sgu svært. Oliver, din egen præstation. Du har både sagt mere end 10 år og slutter bordet pis på 3 bogstaver. Det var så godt nok pisse, men Så er det på 5 bogstaver. det er altså rigtigt. Ja, sådan det jo. Ja. Når en tager lort foran en. Det kunne nok godt have gået bedre, men... Ja. Tak for forsøget. Ja, tak. Jeg tror, vi overvejer lidt at bestille noget pizza. Er det noget lækkert? Læs. Lækkert. Nå, drenge, det var ikke meget bedre, hva'? Jo. Eller spørgsmålet var overhovedet, om det var bedre. Hvad tror I, tiden blev? Over 12. Jeg tror også over 12. Så jeg rammer 21. Fordi der var også lige lidt tænke tidsrum, hvor det gik lidt langsomt. Ja. For Oliver, heldigvis. Big brain. Ja, I ender faktisk med en tid på 38 sekunder. Hvilket så betyder, at Oliver og Daniel I får 4 point hver Nå for den her opgave, og Alberte, Rasmus og Mikkel, I burde jo have fået 0 point, men nu følger vi reglerne for fjernsynet, så I får 2 point. Ja! 12 sekunder. Nej. Hvilket jo så betyder, at vi har en ny mand i front. Oliver! Er I klar til den sidste og afgørende opgave? Ja. Let's go. Som det står lige nu, så er der 2, der matematisk ikke har mulighed for at vinde det længere. Alberte og Rasmus. Men det betyder jo så også, at vi har 3 oppe i toppen, som potentielt alle sammen kan gå hen og vinde. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Lad os bare komme i gang, så vi får det afgjort det her. Er I klar på det? Kom nu, boys! Så kommer det her.
Frederik. Hej. Godmorgen. Goddag. Hej. Hej, Bertel. Det er mærkeligt. Det ser spændende ud der. Det ser klart ud. Ja. Spændende. Nå, skal jeg bare læse. Ja, det må du gøre. Okay. Find ud af, hvad poserne indeholder. Du må ikke åbne den. Du har 2 muligheder. A. Bed Frederik om at lave et lille hul i hver pose, så der er 5 minutter til at gætte indholdet. Du skal spise mindst 1 skefuld af indholdet for hver pose. Eller? B. Bede Frederik om at blende indholdet for alle 5 poser. Så har du 10 minutter til at gætte indholdet. Spisning af indholdet er valgfrit. Jeg skal fandme ikke spise noget af det der. Det er så rimelig ulækkert ud. Ja. Det er et spiseske. Ja. Ej. Jo. Øj. Du tror, jeg tager bier? Jeg tror, jeg vil lave en blanding. Vi siger B. Jeg skal ikke spise noget af det her. Okay. Det er simpelthen ulækkert. Så tror jeg tager en skefuld af hver. Jeg tror, jeg går med A. Det her, det var jo ikke en opgave, som vi særlig meget frem til, dengang jeg var derinde. Nej, det var jo ikke nogen, der havde lyst til åbenbart. Hvad siger Alberte og Rasmus, nu hvor I ved, at opgaven i princippet er lige meget for jer? Er I så glade for, at I kommer hjem? Altså, jeg tror overhovedet ikke, jeg har fået point med den her. Men jeg er stadigvæk glad for, at jeg ikke valgte at spise noget af det der. Ja. Jeg forstod på ingen måde mit valg. At den havde været slem, hvis I havde valgt A'eren. Ja, så har de vel ikke valgt. Ja. Ja. Ja, det tænker jeg også. På en måde, ja. Ja. Jeg er stadigvæk gang klar mig bedre end Rasmus, så jeg ikke taber. Ja, det forstår jeg godt. Ja. Hej Kat. Nå, jeg synes bare, at vi skal få overstået jer to, og så smider vi lige Oliver med oven i hatten. Så må du gerne finde ud af, hvad der er i hver enkelt pose. Og har jeg lov til at tage poserne op og kigge på poserne? Ja, det står jo ikke noget om. Nej. Fik jeg også lige lidt duft. Ja, meget duft. Ja, meget duft. Meget duften der. Der er noget syre i det her. Og jeg føler også, man må også kunne gå lidt med klus. Altså, det er jo noget juleafsnit, det her juleafsnit. Nej, jeg har ikke tænkt mig at spise det. Der er nogen, der vælger at spise det her. Så er det altså ikke helt okay. Lille. Ja. Ja. Jeg har lyst til at sige, at den ene det er ketchup. What? Det er bare ketchup. Ja. Hvad fanden er det hedder? Der er noget tomat på det. Jeg tror, der er en pose med makrel i tomat. Ja. Der lugter meget makrel. For mig umuligt. Nej, det kom. Så tror jeg... Det er lidt med sådan en YouTube-challenge på en eller anden måde, det her. Ja. En rigtig klam en. Jeg tror, der er en med rødkål. Men det er blandet med et eller andet. Det fornemmes bare rødkål. Rødkål. Creme fraise. Det er nok noget... Det er noget sjovt med der. Det er noget rødkål. Hvorfor troede du ikke ville spise dem? Det ved jeg ikke helt. Jeg ved ikke, om det, jeg har lyst til at putte det i munden alligevel. Det er lidt det.
der lå til runde for mit valg. Okay. Ja, jeg har jo lidt en... En bange anelse, Ja, måske. prøv at tænke om jeg kommer i tanke om noget, der kunne minde om det der er. Det er frækt, det her. Godt nogle klap der. Så den her, der er i hvert fald noget rødkål. Det kan jeg jo se. Nej, sgu da, det er ikke rødkål. Det er bønner. Hvad er der sådan nogle? Ja. Og så nogle løg. Den er bare noget smag på det. Og så er det en ost, den her. Det er en ost. Boom. Så det rammer jeg tilbage, når jeg var klar. Hvad fanden er det her? Så det er en passer noget guacamole. Det er hvad jeg tror, det er. Så kunne det der jo godt være et eller andet chili ketchup i den. Og den her, der er noget kaj med nogle løg. Men hvad de der løg, det hedder, det kan jeg ikke huske. Den her, den kunne godt ligne noget Thousand Island, noget rødløg. Ja. Hvor det her, jeg har lidt en idé om, ja, mit bedste bud det vil være noget appelsinstas. Så jeg siger bare pesto. Pesto. Yes. Bare for at have et bud. Bare for at bud. Yes. Yes. Jeg tror, den første var med makrel i tomat. Ja. Så har vi en med rødkål og creme fraise. Jeg gætter på cornflakes og pesto i en. Ej, det er helt vildt. Ej. Vi gætter også på en, der er cornflakes og tomatpuré. Det er 4 eller 5, jeg gætter på nu. 4, tror jeg. 4. Så har jeg ikke tilbage. Så gætter jeg på rødkål med risalamande. Yes. Ja. Det er noteret. Du skal vist bare gå ud med jer, skulle man ikke det? Jo, det er i hvert fald nemmere at gætte, tror jeg. Men du slipper for at æde så meget lort. Det er rigtigt. Klam. Ja. Jeg håber ikke, der må spise noget af det her. Ja, hygge jer. Lige måde. Høj. Ja. Så må du bare gerne gå. Men så går jeg min vej igen. Ja. Hygge jer. Det gik jo ikke synderligt godt for nogen af jer. Den eneste, der faktisk er noget rigtigt, det er dig, Bertel. Men jeg andre er jo godt nok dårligt. Tror jeg stadig, det var den bedste løsning at blende det hele. Ikke den bedste, men den rigtige. Der er heller ikke så meget at gøre ved det nu. Det tror jeg rigtigt. Så det vil også sige, at på grund af Oliver, han ikke gætter nogen rigtigt, så kan han ikke vinde. Nej. Så nu står det jo faktisk mellem Daniel og Mikkel. Nej. Så det bliver afgjort her i den sidste. Hvem der får flest point? Så jeg synes da bare, at vi skal finde ud af, hvem der er vinder af årets julestormesterafsnit. Let's go!
Øj, det lugter dårligt. Det kan jeg ikke spise. Jeg har den virkelig ulækker konsistens. Hvad er det her for noget skyllet med? Nej, det har vi ikke. Der er meget væske i træerne der. Det er chips. Chips og vand. Okay. Ad. Så du kom frem til, at der var nachos i den? Ja, nachos i den første. Makrel. I tomat. Okay. Mm. Det er makrel, det her. Det er makrel. Med noget tomatpuré måske. Eller makrel i tomat, det ved jeg ikke, om det er det samme. Ej, det der ser virkelig dårligt ud. Okay. Altså, der er jo lidt noget perleløg i hvert fald. Okay. Hold op. Ja. Hvad rammer dig lige nu, Mikkel? Tårer. Tår? Yes. Den er ikke Chili. god for smagspaletten. Hold da kæft. Chili og perleløg. Eller jalapenos måske. Det ser næste ud her. Det var ikke meget til at få du spise der. Nej, men jeg har tænkt mig at spise mere. Okay. Jeg skal lige smage på det. Ja. Det er noget estragon her. Noget banæs måske. Men det ligner slet ikke banæs. Rødkål. Banæs og rødkål, tror jeg gætter på. Nu skal jeg stadig spise det, skal jeg ikke det? Ja. Jeg tror, det er noget rødkål blandet med noget mayonnaise måske. Okay. Ja, det er mit bud. Nå, det er for Mikkel, han skulle have vand eller noget. Ja, det har jeg ikke lyst til det her, hvis det er, hvad jeg tror, det er. Hvad gætter du vi på det er, før vi går i gang? Det kan godt ligne noget wasabi, synes jeg. Yes. En skifuld. En skifuld. Så må du bare håbe, det hele wasabi. Hvad er det her? Ja, på appetit. Jeg ved godt nok ikke, hvad det er. Smager måske sådan lidt af noget syltede agurker. Det er noget blandet syltet agurk, tror jeg. Okay. Ja, det er mit bud. Men jeg ved fandme ikke, hvad det er blandet med. Med brød. Syltede agurker med brød. Der er blandet sammen. Ja. Tak for oplevelsen, David. Selv tak. Tak for det. Selv tak. Hej. Det var ulækkert. Vi ses. Hej. Som I kan se, så gættede Mikkel en enkelt korrekt, og Daniel gættede hele 3 korrekt. Hvilket så betyder, at jeg er klar til at give point for sidste gang.
i dette finaleafsnit. Jeg får godt nok kaldt det afsnit af Ja. Rasmus og Oliver, I gættede ikke rigtigt, så I får 0 point. Stærkt. Alberte og Mikkel gætter begge to 1 rigtigt, hvilket betyder, at I får en del anden plads, så I får 4 point. Og sidst, men ikke mindst, så gætter Daniel 3 rigtige, hvilket betyder, at han får flest point, og dermed så er 5 point. Hvilket så også betyder, at vi har en vinder for dette års stormesterafsnit, som er Dag. Jeg har fået noget at vide med øresnegl. Hvad siger vi? Spiste Daniel overhovedet ikke noget for skålet, men spyttede det hele ud? Nej! Jeg er diskvalificeret. Ja, det tror jeg nok. Det betyder, at Daniel, du er diskvalificeret for 0 point. Hvilket så også betyder, at Mikkel og Alberte får 5 point. Så Alberte har fået magtpoint. Og det betyder også, at Mikkel, du har vundet programmet. Hvor peber du? Hvad med tredje, anden og sådan noget? Jamen, okay, Mikkel, du vinder med 18 point. Oliver får 14 point. Daniel får 13 point. Det er de 5 point, jeg giver dig til det samme. Alberte 10 point. Og sidst og mindst Rasmus med 5 point. Du skal bare slutte. Bare slutte, mand. Ja. Så det var det, vi havde Hvis jeg ikke gætter på din hoved. for dette afsnit. Det tror jeg ikke. Første og sidste afsnit af Brønderslev Stormester. Det gør jeg ikke. Men tak fordi I kiggede med derude, og god jul. Woo!